tager jeg et langt stykke tråd. Selvfølgelig helst ikke så langt, at det bliver umuligt at styre. Og laver lige en knude her i enden. Sådan der. Voilà. Okay, den er måske lige lovlig lang. Nu må vi se. Nu må vi se, hvad der sker. Så kan jeg hive fat i min over, eller hvad hedder det, oplægning hernede. Og så lige få nålet fast her. Jeg ved, hvad jeg lige skal vende den anden vej. Fordi jeg skal sy baglæns. Sådan. Jamen altså. Okay. Jeg starter lige et sted her. Jeg har bare stukket noget tråd igennem, og det skal være sådan under overfaldet, under oplægningen her. Sådan at man ikke kan se, du kan se nålen, den forsvinder herunder. Så jeg starter et sted hernede. Og så syr jeg simpelthen heksesting. Sørg for, at det ligger sådan, at det ligger ligesom det skal. Heksesting er heldigvis så, således indrettet, at det giver sig. Det kan give sig. Det er jo lidt ligesom en zigzag. Så jeg tager lige fat i oplægningen, og så ned og have fat i selve buksen. Og stille og roligt bare arbejde mig hen. Så det bliver sådan en usynlig sting, der kommer til at være. Jeg er ikke sikker på, at de kan ses på kamera. Men nu kan du se, hvordan jeg syr stille og roligt. Og det er cirka sådan 1-1,5 cm stinglængde eller sådan. Det er virkelig, det er store sting. Det er bare lige for, at oplægningen sådan er en oplægning. Sådan. Og så her til slut bare lige hæft en gang. Det er sådan lidt underordnet, hvor du gør det. Bare det inden under oplægningen. Jeg tager lige sådan tre omgange her. Bare sådan. Og så lige en ekstra omgang, hvor jeg lige laver en lille knude på tråden her. Og det gør jeg simpelthen ved alle fire oplægninger. Så falder den ikke ned, fordi så sidder den fast. Men det kan ikke rigtig ses. Nu prøver jeg at se. Ej, det kan ikke rigtig ses. Men forhåbentlig så kan du, så kan du se, at det i hvert fald bliver holdt på plads. Så du kan jo nærmest lave hvilket som helst sådan en usynlig stikning, og bare det indenunder her. Så det gør vi også lige på resten af oplægningen på for- og bagstykke en ad gangen.